Hvad så alle sammen, og velkommen til! Det her, det er en video, hvor vi skal lave nye lydeffekter, fordi I virker til at godt kunne lide dem. Jo. Så vi laver en video med nogle forskellige lydeffekter, og vi har fundet 12 hver. Og den, som klarer det ringest, han skal hedde Wasabi. Og I kender godt den her slags video. Det er jo, at vi skal bare fortælle en lyd, og så skal vi bare snakke som den lyd, eller sige den lyd, hedder det. Hvem skal starte med at vælge, og hvem skal starte med at sige? Jeg vil starte med at give en lyd. Okay. Den første lyd, vi skal prøve at lave, det er en knirkelyd. Jeg tænker bare, det er jo simpelt nok. Det lyder mest en hund, der tækker. Altså, man åbner døren, og så siger han... Hvordan vil du lave den da? Er det sådan? Bedre. Ja, bedre. Hvad fanden var det for en lyd? Ingen point. Men næste lyd, det bliver en hækkesaks. Sådan. Prøv du. Det bliver ikke en skid bedre, tror jeg ikke. Når det er den, så kommer til noget hæk, så siger den sådan. Hvad fanden sker der? 0 point til hver. Så der står 0-0. Det næste lyd, det er at slå græs. Ha-ka-ching! De har bare sådan en irriterende, monoton lyd. Bare meget højere. Ja, rammer man i en sten. Det lyder som motorcykler. Så vil jeg sige, den lyder. Det var faktisk rigtig god. Hvad er pointen til Geilbeje? Okay, Gulle, nu kommer der en, som jeg tror er rigtig svær, for jeg aner ikke, hvad man lige skal lave den lyd. Men et toilet, der skyller ud. Nej, det er det. Så er det lige med sugerør. Jeg ved ikke engang, hvordan det lyder. Det er fordi... Og så går du grin af mit. Fanden har du for et toilet? Jeg tror ikke, det virker. Det tror jeg heller ikke. Det kan jeg ikke arbejde med, det her. Men det sagde den altid. Kan du huske de der gamle nogen, hvordan du trækker dem op? Ja, det kan egentlig godt være, der noget om det. Ja. Så jeg vandt. 1-1. Åbne en kok, jo, er den næste lyd. Den er simpel. Den er meget nem, tror jeg. Arh, ja. Det er måske lidt for meget sådan. Jeg vil sige, det var sådan. Arh. Ja, den der lyd. Ej, jeg gider ikke wasabi. Jeg har det kraftigt med 2-1. Nu skal vi til en, der er sjov. Og den er lidt nemmere. En mar, hvad der er dum, eller? Og på dansk betyder det en mave, der rumler. Jeg vil sige... Voldsomt. Jeg er meget sulten. Den lyd. Sådan. Ja. Altså, jeg vil sige, at der er point til hver her. Det synes jeg også, der er. Og vi er ready to go to the next wine. Det næste lyd, det kommer fra en blender. Ja, sådan. Det er ikke sådan, den slutter. Jeg synes, der er point til hver. Ja, det synes jeg også. Hvis I skal have blendet nogle ting, så... Bare ring. Og vi skal videre til næste, som er det gode gammeldags lykkehjul. Det lyder jo sådan noget, man drejer sig. Hvis der sad en slange på, vel og mærket. Fordi det er jo sådan. Ja, det er nok det bedste, tror jeg. Det er så dumt. Jeg tror faktisk, hvis vi havde gjort sådan her, så havde det været bedre. Det næste, vi skal lave, det er en pose, der blafrer i vinden. Og så når det blæser, så siger den... Det er min lyd! Jeg vil sige, den siger... Kommer lige en drageflyvning. Lad os prøve at høre. Der var ikke nogen af os, der var tæt på. Nej. Ja, så vi siger nej tak til pointen, og så siger vi ja tak til knaller. Så siger sådan. Er det en Harley?
Hvordan spytter du til siden? Hvad fanden lyder en knallert? Virkelig. Og så slettede mit SD-kort simpelthen lige optagelsen. Men for lige at opsummere, hvad der sker, så skulle vi lyde som en lyd, og jeg tror, Gulle han lød nogenlunde sådan her. Og jeg lød nogenlunde sådan her. Og så skulle vi lave en anden lyd, og så lød jeg nogenlunde sådan her. Og så lød Gulle sådan her. Og så skulle vi lave en tredje lyd, og så lød det sådan her. Og så lød jeg sådan her. Og så virkede det igen. Og i mellemtiden, så nåede pointen op på 6-4 til mig. Hvad er din nice lie guy vibe? Den næste lyd, det er helt simpelthen en ringklokke på en cykel. Åh nej. De er så høje, de to, der kan slet ikke komme så højt op. Ring! ring! Hvad fuck er det for lyd? Det er jo ikke sådan, lyd den siger. Nå. Ring! Din er tættest på. Så der for 5-6! Næste lyd, Gulle. Åbn en dåsedrik. Ah, okay, jeg troede lige, jeg havde den. Ja, yeah, det er nok det bedste lyd, at lave det sådan. Den har jo altid sådan to kliklyde. Når den åbner, og brusen kommer ud, og når du åbner den helt. Det er nok det bedste, jeg kan. Sådan. Nå, jo. Du får en cola. Tak. Ingen point. Jeg synes godt nok, vi har fundet nogle svære lyde i dag. Ved I hvad? Hvis I kunne tænke at se en mere, så smid nogle lyde. Vi skal prøve at tage med den næste. Lyden, vi kommer til nu, er vand, der koger. Det er min lyd. Sådan lyder vand, der koger. No. Det lyder ikke som vand, der koger. Nej. Det ved du, hvad det lyder som? Det lyder som pomfritter, der er ved at blive lavet i en gryde fyldt med olie. Ja, det er ikke meget galt. Så det er vi ikke gode til. Ved du, hvad jeg synes? Nej. I næste runde, der har vi kun et forsøg hver. Okay, det kan vi godt sige. Det næste i rækken, det er låse en dør. Det er det bedste, jeg har. Ja, jeg vil nok sige noget i den stil også, sådan. Vil du mærke, at den gav ligesom en dobbelt lyd? Ja. Men der er ingen af os, der var i nærheden af lyden. Hold kæft, hvor er det lort, det her! Nu bliver det fandme svært. Ja. Det er en røgalarm. Jeg vil godt have lavet den om, men det kan jeg ikke. Hvad fanden var det, minen var? Nå, 7-5. Den her har jeg ingen anelse om, hvordan den lyder, men en vandhane, der løber. Ja. Det vil jeg så også sige sådan. Point til os begge to. Oj, nu kommer der en forfærdelig lyd. Jeg hader den lyd mere end alt andet. Du ved, sådan nogle lange negler lige krasser på en tavle. Ja, ikke sådan der i hvert fald. Det blev en kat. Du kan jo ikke lave den lyd ud af munden. Nej. Det lyder som sådan en gammel bedstemor, der vil blive kvalt. Der er ikke nogen på det her. Was is deine sejste light? Sidste lyd. Vi kommer til sidste runde, og min allersidste lyd, det er trommer. Teknisk set, så kunne man faktisk godt bare beatbox jo. Ja. Du skal vel også til hjem. Jeg synes ikke, nogen af jer er sådan tomme selv. Og det betyder, at jeg er tabt. Synes alligevel, at du skal have forsøget af at lyde som en skrivemaskine. Det lyder da meget mere voldsomt, gør det ikke? Vi er nødt til at finde ud af det. Den får du fandme. Det er nok den her, jeg har tænkt på. Gulle, han får pointet! Og det er jo vigtigt. Vi skal lige have fundet noget sawabi. Sawabi. Det stinker. At jeg ved ikke hvad. Gå. Du græder, Guldborg. Tak fordi I så med på den her video. Hvis I godt kunne lide den, så giv den her video et like. Så kan det være, at vi skal lave endnu en. Og hvis I har nogle idéer til, hvad for nogle lyde vi skal lave i den næste video, så skriv dem her nede i kommentarfeltet.
Til sidst er der ikke så meget at sige, end at hoppe ind på Gulleborgs kanal og følge den. Ellers kan I følge mig, og så trykke på klokken, fordi så får I notifikationer, hver gang jeg lægger en ny video op. Ellers kan I støtte mig med 29 kroner ved at trykke på bliv medlem lige nedenunder. Og så kommer du ud bedre content ud til jer. Tusind tak, fordi I så med, og indtil næste gang så. Bye. Det er fordi, jeg gjorde sådan her. I er mine medlemmer, I er mine medlemmer, og jeg elsker jer. La la la.